SCAP-samarbejdet er et vigtigt samarbejde, fordi det er et trepartssamarbejde, så at sige. Det vil sige, det er virksomheder, det er uddannelsesinstitutioner, og så er det regionen. Det er et udtryk for de muligheder, der er for de unge fremover. Der er jobmuligheder. Infrastrukturen giver dem gode muligheder for at pendle til job og stadigvæk også bo i vores region. Så jeg synes, vi gør rigtig meget for fremtidens unge i Region Sjælland. Vi har jo så at sige et fælles projekt, kan man sige. Vi vil gerne skabe vækst, vi vil gerne skabe arbejdspladser, og på langt sigt jo velstand. Det er jo det, der er formålet med det hele. Og vi kan ligesom se det som en win-win. Hvis de får øjnene op på vores virksomhed, vi samtidig kan forløse det problem eller blive inspireret af det, og så måske på den lange bane kan se en ny medarbejder i nogle af dem, vi har et samarbejde med. Det er rigtig vigtigt med et samarbejde mellem RUC og regionen og de forskellige arbejdspladser, der er i regionen, og også de andre uddannelsesinstitutioner. Fordi det er jo det arbejdsmarked, vi uddanner til. Når en kandidat her fra RUC kommer ud og får et arbejde, så sidder de typisk sammen med alle mulige typer af mennesker, der skal samarbejde ude i både det private og i det offentlige. Det betyder noget i forhold til, hvordan vi anvender vores teori i praksis. Fordi at det lige pludselig bliver mere virkelighedsnært, når man får lov til at få fingrene i mulden på en helt anden måde, når vi får givet en fiktiv opgave for vores uddannelsessted. Det er rigtig fedt at få lov til at prøve noget, som er i den virkelige verden, og skrive om det, og kunne indbringe teori og praksis sammen. Så det er også noget, jeg vil fokusere på at arbejde med nogle virksomheder, og tilsvarende kommer det jo også på en CV bagefter. 90% af dem, som er praktik, som ender med at få arbejde hos os efterfølgende. Kontakten mellem virksomheder og studerende, den etableres for eksempel ved, at en virksomhed oplever at have en problemstilling eller nogle områder, hvor de godt kunne tænke sig at få nogle andre øjne på. Og så har de mulighed for at komme i kontakt med karrierevejledning, som hjælper med at få lagt et opslag op i vores job- og projektbank. Det gør projektet noget mere interessant og livligt. København er kun så stort, som det nu er, og man må erkende, at der ligger meget ude for Københavns grænser. Jeg ser mig bestemt søge arbejde ude for København. Vi kan simpelthen ikke undvære vores unge i regionen. De er det, der skal til for, at regionen bliver et attraktivt sted at bo, for at vores virksomheder kan udvikle sig, at de er sikre på at have arbejdskraften til rådighed. Så derfor gør vi rigtig meget for, at de unge fortsat vil blive i vores region.